Den første ting, du skal vide om James Webb, det er, at det er et stort teleskop. Hvis et menneske er så stort her, så er det berømte rumteleskop Hubble's spejl så stort her, mens James Webb er så stort her. Det er så stort, at man var nødt til at folde det sammen, for at det kunne være i næsen på den raket, som løftede det op i rummet. Og derefter så brugte det så en måneds tid på at folde sig ud på vej op til sin endestation. Så folder det sig lige sådan her ud. Og hvorfor er det så stort? Der er to grunde. For det første, så et stort teleskop kan indfange mere lys, og dermed se lyssvagere ting. Faktisk så er de fleste, eller mange ting på himlen, ikke specielt små, de er bare meget lyssvage. For eksempel, så her fra jorden, så ser vores nabogalakse Andromeda 6 gange større ud end månen. Den er bare så lyssvag, at man skal bruge et stort teleskop for at se det. Den anden årsag til at have et stort teleskop, det er, jo større teleskop, jo finere detaljer kan man se. Dobbelt så stort teleskop giver dobbelt så høj opløsning. Hvor Hubble-teleskopet er specialiseret til at se på visuelt lys og ultraviolet lys, så er James Webb lavet til at kigge på det mere langbølgede infrarøde lys. Grundlæggende så er der to måder at studere lys på. Den ene det er at tage billeder, i princippet ligesom et almindeligt kamera. Og den anden det er måske knap så spektakulært, men for en astronom alligevel meget smukt. Det kaldes spektroskopi og fungerer ved, at man spreder lyset ud efter dets bølgelængde i alle regnbuens farver. Og ved at se på, hvor meget lys der er ved de forskellige bølgelængder, så kan man lære rigtig meget om det, man ser på. For eksempel, hvor hurtigt det bevæger sig, hvor varmt det er, og hvad for nogle grundstoffer det består af, og meget, meget mere. Og James Webb har 4 instrumenter med ombord, som vil tage billeder og spektre af forskellige ting i universet. James Webb skal altså kigge på infrarødt lys, som også er kendt som varmestråling, fordi at det er sådan noget som ting, der er varme efter menneskelige standarder, f.eks. din krop udsender. Og for ikke at James Webbs fine billeder skal drukne i jordens varme, så har vi sendt den 1,5 millioner kilometer væk til et punkt, der hedder L2. Og derudover så har James Webb så også den her gigantiske solskærm, som skærmer den af mod jordens og solens og månens infrarøde lys. På den måde kan James Webb køle ned til minus 235 grader, kun 40 grader over det absolutte nulpunkt. Det er fint nok for 3 af Webbs 4 instrumenter, men det fjerde det er nødt til at være koldere, så det har en cryo-cooler med et køleskab, der kører på flydende helium. Og på den måde kan det komme ned på 6 grader over det absolutte nulpunkt. Og hvad er så pointen med at kigge på noget lys, som mennesker alligevel ikke kan se? Det er sådan, at infrarødt lys det trænger nemmere igennem de skyer af støv og gas, som stjerner bliver skabt indeni. Så James Webb kommer til at lære os rigtig meget om stjernedannelse. De fleste stjerner de har planeter kredsende omkring sig. Exoplaneter kalder vi dem. Og hvis sådan en planet den kommer ind foran sin moderstjerne og har en atmosfære, så vil noget af det lys, som vi ser fra stjernen, det vil blive absorberet i planetens atmosfære. Og det er sådan, at sådan nogle molekyler, der er i atmosfæren, det har det med at absorbere ved infrarøde bølgelængder. Så på den måde kan vi undersøge exoplaneternes atmosfære, og måske endda se, om der er mulighed for liv. Den sidste ting, du skal vide, det er, at James Webb kommer til at lære os om galakser. Oprindeligt var den ikke tænkt til at kigge på planeter, men at lede efter de allerførste galakser. Og hvordan kan James Webb så gøre det? Det er sådan, at når man kigger på noget, så kigger man altid tilbage i tiden. Nabogalaksen Andromeda for eksempel, den ligger 2,5 million lysår væk. Det betyder, at lyset har brugt 2,5 million år på at rejse ned til os. Og på den måde så kigger vi 2,5 million år tilbage i tiden. Så hvis vi vil se de allerførste galakser, så skal vi altså kigge efter de allerfjerneste galakser, for det er der, hvor lyset har brugt længst tid på at rejse ned til os. Samtidig så er det sådan, at lys, der rejser gennem universet, som udvider sig, selv bliver udvidet eller strukket. Bølgelængden bliver simpelthen længere. Så hvis man har en lyspartikel, der starter med at være ultraviolet, og det har man tit i rigtig unge stjerner og galakser, så vil den blive violet og blå og grøn og rød og til sidst infrarød. Og det er her, at James Webb kommer ind i billedet.
James Webb kommer simpelthen til at revolutionere vores viden om, hvordan og hvor hurtigt de første galakser blev skabt, hvilke fysiske processer, der dominerede dengang, og hvordan galakserne påvirkede resten af universet, og hvordan de udviklede sig i deres allerførste leveår, og meget, meget mere. Og her der nævner jeg kun det, som vi har fantasi til at forestille os. James Webb kommer helt sikkert også til at give os en masse uventede opdagelser.